Hjælp til at få Malte nu død. Ej. Bro, hvorfor får vi hele tiden snipers? Bliv ned. 360. Puff. Men bro, ikke også? Når jeg er varm, ikke også? Så skal du bare se mit aim, på grund af, at jeg har fået en nyt aim. Og det er sindssygt. Men bro, hvad sker der? Hvad? Okay, bro, det er 100 streger, for jeg er lækker. Nu gør jeg måske lidt god, okay? Skal jeg sgu vise dig? Chapter 5. Kom nu. Jeg tror ikke, du lever mere, Malte. Bro, du har fået holdning i hvert fald. Malte? Jeg havde min sniper fremme, og ikke også? Og jeg sigter ikke, vel? Så kommer jeg der headshot. Ui. Okay, jeg begynder at blive varm. Undskyld. Jeg synes, jeg begynder at blive meget varm nu. Okay, jeg tænker, jeg tager... Okay, jeg begynder at blive varm. Jamen, bro, jeg begynder at blive varm. Bro, er du livet? Så kan jeg bare gå hen til alle spins. Nu rører jeg ned. Nej. Kom nu, mand. Hvorfor er det altid dig, der gør det der? Men bro, hvad er det du? Så skal du gælde på, du har startet med at lyve. Du lyver altid. Kom nu lidt, altså. Ja, far. Jeg laver altså en video, far, så det er ikke min skyld, at du er med i den. Jo, skidt på. Ej, til stille. Ui. Ja. Hvad?
Malte? Anders? For jeg laver no-scope og rammer Malte headshot. Så hvad er chancen? Hvorfor dræber du dine venner? Far, vi spiller. Hunting rifle. Når de dræber dig, så bliver du sur. Haha. Jeg har faktisk ikke engang prøvet den hunting rifle. Bro, jeg troede jeg ville dø. Altså, hvad kan den nye hunting rifle? Okay, Malte, jeg tænker, jeg tager en runde til. Jamen, så stopper jeg videoen. Eller kom nu. Vilas, vil du høre en ny sang? Så kan de store babser. Far! For nu bliver jeg nødt til at slette videoen. Far! Jeg bliver nødt til at slette videoen. Okay, så er det ikke min skeletter store. Vilas kan de store babser. Ja, far, tit stille. Far, du gør mig endnu mere stresset. Malte, nu hopper du ud, ikke også? Fint nok, så laver jeg også lige noget skub. Husk nu vand også. Det er meningen, det skal. Jeg ved det godt. Okay, en sidste runde, okay? Okay. Aller sidste. Ja, og så skal vi bare sætte billedet lidt videre på grund af jer. Jeg begynder at blive varm. Hey, du er så kold. Vilas, nu kommer Lukas og stikker. Nå, bro. Hvad? Ligger du, skat? Nej. Vilas? Hvad? Okay, jeg laver lige en video, hvor jeg ikke lægger. Okay, det er det aller sidste, som på en måde aller sidste. Bro, så har du også Mythic Goldfish. Hallo? No, bro, no. No. Hvad? Okay, det der med sidste video, det tror jeg nok er lidt for sent. Vilas, er der magtskab? Sidder den i stuen? Du kan vel tage en så? Ja, jeg kan ikke se det. Hej, Vilas. Altså, din stemme kommer nok til at være med på en YouTube-video måske. Vilas, kan du ikke lige sige hej, eller hvad? Det har jeg. Hej.